Når jeg står op, så ligger de ned. Når de ligger ned, så står jeg op. Der er jeg. Hvad kan det ellers være, når de ligger ned, så ligger andre op? Det er en lamesten. Er det? Jeg ved det ikke. Hvad tænker du? Jeg er lige vågnet. Jeg har ingen. Nå, han er lige vågnet. Tær. Næsten rigtigt. Svaret er faktisk fødder. Det har jeg slet ikke. Jeg ved det ikke. Det er ens fødder, guys. Hvad? Det er ikke solen. Det er dine fødder. Ej. Men du får et halvt point. Du får et halvt point for den. Okay, vi tager den næste. Fordi at når du ligger ned, så står dine fødder op. Og når du står op, så ligger de jo nærmest. De ligger ned på jorden. Det kan være nemt at sådan der dele 100 kroner ud til hver en mand. Kommer stadigvæk på YouTube.